er de fire nævner bange. Hej og velkommen. Vi er lige kommet hjem fra Skagen, og vi er lige ude nu det gode vejr. Og vi havde jo købt, hvad var det vi havde købt, vi skulle lave over bålet, skat? Så vi lavede skumfiduser. Så nu er vi ved at gøre klar. Pas på, at du ikke kommer tæt på fingeren, når du snitter, ikke? Og hvad snitter hun med? En skraldekniv. Vi købte i Kvickly. Men nu gør vi det klar til bål. Så er vi tændt. Nu må vi se, om de der kræner og pinde overhovedet kan brænde her. Lad et lille bål. Inden vi skal ind og bade. Så vi kan finde noget mere småt at se. Må jeg se, sorry? Nå, så er Haley også kommet med, ikke også, Haley? Nå, hvorfor sover jeg ikke? Så sæt dig ned, men vi skal op og hente stol, så. Du kan lægge det der, og så gå op og hente stolen. Ja. Ikke? Se, det kører det her. Ej. Mor? Mm? Ja. God idé nu. Hvad er din gode idé? Ja. Det borger. Hvor? Jeg hjælper lige Haley. Vil du have flere skumfiduser? Eller ikke lige nu? Ikke lige nu. Pas på fingrene, ikke også? Der er fest, ja. Og sikkerheden. Vi har vand. Det er nemt igen. Ja. Åh, det er varmt, hva'? Så er der lige en skumfidus på bestilling her til Haley. Jeg kigger lige om et sekund. Jeg skal nok kigge. Væk fra dig, ikke også? Når du gør det. Så du gør det væk fra dig. Er det sjovt at prøve? Ja. Mm. Ja, den er godt ondt at holde sådan der. Må se din mund. Hvor mange skumfiduser har du spist? To, tror jeg, har du spist her længe? Ja. Måske. Måske. Som I nok kan se, har vi jo fået besøg af Mette og Hubert. Hubert her er pigernes storebror. De har samme donor. Og vi har faktisk fundet sammen nogle gange og har haft nogle rigtig, rigtig gode oplevelser sammen, hvilket er rigtig, rigtig fedt, at man kunne give mine børn en familie, som faktisk er en del af deres familie. Men de har været sammen med os og været her et par dage. Så hyggeligt. Tør du? Jeg har godt hjemme af mig. Ja, nu er han. Og jeg vil ikke. Nu vil jeg bare lige have Mauritius. Ej. Er det varmt? Hvad gør det for dig? Ej, det er